Sena e Vigion. Jeg har dig. Skal stå ind her. Yo, what up boys and girls, og velkommen til den her YouTube video her. 2020 er slut, og det var året, hvor jeg rigtig startede op på min YouTube, og jeg vil sige, at jeg har gået fra stort set at have, jeg tror jeg havde 500 subs eller sådan noget, da YouTube året startede, til at have 16.200 subs i dag. Det er fandme, jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, der har støttet mig i 2020. Jeg håber, I har haft et fantastisk nytår. I kom godt ind i 2021. Videoen i dag er en lille smule skuffet, fordi at jeg ikke lige har streamet så meget Among Us her på det sidste, men skulle have noget video content ud alligevel. Så der er altså lige nogle gange, hvor at der lige skipper lidt i storyline, især i game 3, fordi vi desværre får donations og sådan noget, når vi streamer, og der var rigtig, rigtig mange lige i den her video her, så der er altså cuttet en lille smule ud på grund af copyrighted musik. Det er rigtig ked af. Jeg skal nok blive bedre til at mute alertsene fremadrettet. Men i hvert fald så håber jeg stadigvæk, I vil støtte den her video med et like. Husk at subscribe, hvis I kunne tænke jer at se flere af mine videoer dernede. Og I kan bruge kode SUL i itemshoppen på alt, der har noget med Epic Games at gøre. Og som altid, så er jeg jo også sponsoreret af ExpressVPN. Så hvis der er nogen af jer, der lige står og mangler en verdensklasse VPN derude, så er mit link lagt ned i description. Det støtter mig vanvittigt, vanvittigt meget til alle jer, der køber en VPN med mit link. Tusind tak til alle jer, der bare overvejer at klikke på linket ned i beskrivelsen. Nu vil jeg hoppe direkte ind i gamesene, boys. Jeg håber, I har haft et rigtig godt nytår, og vi ses. Ha' det godt. Altså, det var en joke, det var en joke. Jeg ved ikke, hvad en imposter lige... ZWOOOOOOOOOOL. Vi lige se det her bagefter. Vi skal okay. Lige se det bagefter. Jeg tror, det er refer. Jeg tror, det er hygge, det her. Hvorfor? Og jeg vil gerne sige, hvorfor. Fordi at jeg løber ned, så løber jeg ind i storage. Du står på noget med Ivo. Og så løber du ind i storage lige, da lyset slukker, som om du lige vil tegne det med. Så løber jeg over og fikser lys, og så er I... Hvor kildede? Det skal jeg nemlig fortælle jer. Men hold jer også en lys, hvis det ikke er dig, der self-reporter. Derfor lad mig lige fortælle noget. Det kunne godt være mig, men han ligger sgu ikke død i storage. Nej, han er uden foran. Ja, han løber. Ivo løb heller ikke den, gør. Hvad er forskel på, at ligge ind i, eller hvorfor får du så det mig? Jamen... Jeg har ikke set, at dig, der er reportet. Hottie, han er hottie ass vitals. Hottie. Vitals! Det kunne være dig. Der var en af de store vitals om mig. Jeg skulle lyse. Det giver sliks. Hvordan giver det nogen mening? Efter din download, så burde lyset være slukket jo. Så burde du gå til lyset. Ej, fordi jeg så en løb lige forbi mig under mig. Og jeg tror, du er dejlig, at løb under mig. Ikke, har du sædet for bold her? Men du kan jo ikke... Men sliks... Vent 2 sekunder med at sætte... Altså, hvorfor skulle jeg gerne lade lyset? Det er bare fucking lys. Det er bare fucking mærkeligt. Nej. Skip, og så være sås på hvem? Hygge, Reffer og hvem? Good fake Azul. Vigga Sass, når du ikke snakker, hvad skal jeg sige? Jeg er AFK. Du er ikke myte, Vigga. Jeg skal aldrig tusind tak til jer for det giftede sub, mate. Jeg er lige, jeg bruger de her games her til YouTube, maybe, så
Jeg kan lige blive nødt til lige at... You know. Er det mig, der er på den her? Død i 4 sekunder. Ja, det er mig, han er død. Oh. Han er død inde i... Lad mig snakke. Fix er lige død! Yeah. Slicks! Hvor var du henne? Nej! Jeg er i U2, luk røven! Godt, jeg tror, det er Shule Højde, det her. Nå, jeg tror, det var mig, hvorfor tror du, det er mig? Fordi at jeg så Mash, han løb mod weapons, og jeg så på camps, at Shule Højde, I løb mod venstre side. Og i venstre side, det er der, han er død nu. Og okay, han er død tid, for jeg er ved noget tid. Ja, men det er okay, så... Okay, jeg kolder, altså, hvor er Shule Højde for fire, inden for 4 sekunder, altså. Højde, 4 sekunder døde Mash. Jeg stiller mig ind for upload, og Højde går ind i bag, så kan det ikke være andre end ja, jeg kan bare spørge. Det er ikke Hottie og Shule, så... Shiny, hvor er du henne? Hvor, jeg kan bare Hottie og Shule lige nu. Shule, hvor siger du af henne? Shule, hvor siger du af henne? Jeg gik ind for upload, og jeg kan se, at Hottie han er løbet ind bag mig. Nå, du er ikke ind for upload, for jeg er også lige ved i kom til spam. Ja. Nå, men Hottie, vil du fortælle om, at jeg lige har været inde i upload? Altså, det kan godt være fixe. Fixe, du er inde i kom, så lige... Hottie, det her, det er en god idé, hvis du trykker på unmute-knappen, og så siger noget. Jeg ved, at du gerne fixe. Men fixe, hvor ligger det ikke en upload? Nå, jamen, jeg så ikke, at der var en upload. Jeg så kun Mads løb ud, så jeg indenfor sådan, hvor det ligesom, der kom i reporten her, hvor det gjorde det ikke, så jeg så ikke nogen derinde. Men så lige kan godt gøre det. Det er Shule Hottie, det er Shule Hottie. Nej, fix er lige død oven på lys. Jeg har lige tændt lys. Jeg har lige set Fex gå ind i en to. Jeg har tændt lys, og der er en, der timede mig fuldstændig med at dræbe ham. Nå, jeg løb ind sammen med Fex. Slicks, hold nu din kæft, Slicks. Altså. Jeg holder lige kæft, Slicks. Jeg hvor du er. Vi tager det unge, mand. Kom. Sulte voucher, kom. Skip. Men var det dig, der var inde? Jeg troede, det var Hottie, der var inde. Det var ikke mig, der var inde. Nej, skip. Nå, nej. Slicks, altså. Du løb ud, og jeg blev. Vent så. Du løb højre side. F, hvor er du henne? Slicks. Ja, jeg er lige været på vej. Det skal lige, når jeg kan komme af det. Jeg tror, altså lige Shiny, han placerede sig lige oven på mig, for at få en vouchdyt. Det får han altså ikke, det jeg går lov for. Jeg skal lige ramme unmute-knappen, fik jeg se, min ven. Skrælle, tusind tak skal du have for din gift og subs, mate. Jeg bruger det her til YouTube, og her, det kunne godt ligne et... Der er god chance for, at det her det bliver en imposter win. Så jeg tror lige, vi chiller lige på den copyrightede musiklinje. Og slet ikke så på vej på knap. Der er ikke nogen død. Dengang der blev kornet bort, det går fuck. Hvorfor fanden løb du den anden vej, Fixi? Fuck, jeg troede, det var ikke. Fordi jeg troede, at der blev kornet reaktor, fordi jeg dropte det, så jeg bare finde livet. Jeg var også ret sikker på det. Okay, vi skal måske lige snakke lidt mere om sidste runde. Men jeg var sgu da gå 18, så du dropte din sekund, ikke gik. Ja, jeg vil også gerne. Jeg vil gerne lige sige, slik så du noget på cams, så du ikke noget på cams. Fordi du lignede virkelig en, der så noget på cams, Slicks. Hygge? Så du ikke også, at Fixie var på Vitals, og så løb han væk? Jeg så bare Shiny, og Riff løb sammen, og så løb Fixie. Jeg har virkelig en idé, om det er Slicks, der er Fix. Og så går hvad? Slicks må jeg lige... Fordi, okay, jeg kom op nede fra O2, right? Så går jeg ind og ser, hvem der er på cams. Det er Slicks mindste reactor i gang. Han gør ikke noget. Så løber jeg over for at, du ved, at lave den. Så løber du ud af Electric sammen med mig, men du løber ikke op på reactoren. Du begynder sådan at løbe mod knappen. Og så når du kommer derned af, så vender du rundt og løber op til mig og Shiny, åbenbart. Det er fordi, der er noget, jeg så Fixie løbet ved venstre side af office, for jeg forgælder ud og kigge om Fixie stadig er i live. Derefter, så vil jeg prøve at finde ud af, hvor Shiny og Riff er inde, fordi de løb begge to på Vejles i starten. Og jeg så godt, du løb bare på Eurexen, så jeg tænkte, hvorfor skulle fuck skulle jeg løbe derop, hvis du løber tager den. Og hvis du ikke tager den, så er du en far jo. Ja, det er også svært nok. Fixie, jeg synes bare, det er så lønlig på min skærm. Altså, jeg synes, Hygge han er umenneskelig. Nej, jeg tror ikke. Hygge, han selv tror dig sjældent. Sidste runde, så mig og Fix ville basically ind på light sammen. Jeg fikser lyset, og lige det jeg fikser lyset, så ser jeg sådan, Fix han er død. Men jeg når ikke at reporte inden den anden Fix, jeg vil bruge det. Hvor døde han hen? På lys, lige en gang til lys. Så kan det godt være Slicks, det er derfor jeg er lidt... Hvad mener du? Jeg er i O2 lige nu. Jeg var O2 sidste runde, mit job. Hvorfor er du O2 igen den her runde så? Det er fordi jeg er færdig, jeg lavede roer. Og jeg skulle også lave... Jeg lavede også roer den runde her, jeg har ikke set dig dernede. Jeg lavede fandeflaske, og Fix kan fucking vouch for mig, jeg var dernede. Han var nede, men du kunne godt løbe op og dræbe ham. Jeg tror, det er Riffer. Ja, han mener den her runde, Fixie. Jeg har lige en idé. Altså, I sidder overfløjt, ligesom.
Fixi, det er fucking Shula Hottie, ikke fucking... Stop nu med det der Shula Hottie pis der, altså. Hey, vi har lidt travlt, men ikke sådan helt vildt travlt. Jeg tror, det bedste vi kan gøre her, det er, at Shiny han dræber en. Det bedste vi kan gøre, det er, at Shiny han dræber en, og så at jeg bagefter trykker på knap, fordi vi er 6. Det vil være det allerbedste, der kan ske. Det er lidt risky play, men jeg tror, det er det, der skal til, for at vi vinder den her. Der har vi Shiny. Det er god tid, Shiny. Der er ikke nogen grund til at stress. Får dem bare til at gætte forkert. Der dræbte Shiny en. Skal stå ind herop. V fucking pace, Shiny. Holy shit, man, og du har fødselsdag nu, og det hele til lykke. Let's go. Super, der har vi weapons. Det er ikke dig, der er. Ja, 100. De skulle godt have vundet den, og så er det fandme pinlig. Hvorfor er jeg pink nu? Jamen altså... Du. Ladadi-ladadu. Jeg er en sød lille crewmate. Øste. Hvor er han? Okay. Mads, nej, du har fået ny farve, Ibo. Hvad? Ibo? Ibo? Kan I høre mig? Ja. Det der sker, det er mig og Slix, vi står og laver noden sammen. Jeg løber væk fra Slix, så får jeg report-knap. Jeg tænker, det var underligt. Så løber jeg sådan lidt opad, fordi jeg troede, det der den var. Der var jeg ikke. Så løber jeg ind i Ibo der. Og så går jeg ned igen, så er det Slix, der er død. Baba. Ja, Ibo, der er en død lige ovenpå. Jeg får en light, og jeg har... Ja, og det er lige, der han død. Ja, og jeg har også set... Var du ikke Hygge oppe? Hygge var også oppe ved dropship. Hygge, han er lys lige nu. Altså, ja. Lyset er slukket. Ja, han er død inden for 2 sekunder. Jeg har lige åbnet døren, så kan jeg se ham. Han er død inden for 2 sekunder, max. Og hvor var den døde helt præcist? På nuden. Så tror jeg, Hygge, han er virkelig hurtig, hvis det skulle være. Ja, det er noget, der giver sig bedre. Altså, en meget pænding. Jeg magte ikke engang til at forsvare mig selv. Jeg siger bare, jeg laver dropship, så går jeg ned i light, og så bliver jeg crawlet ud. Jeg har ikke set en skid. Jamen, du så mig, ja. Det er Hygge. Ja, så ser jeg også Shule lidt, altså. At nogen, der kan klire hinanden. Nej, Ibo, jeg kan ikke rigtig sige det, Ibo, men den eneste, jeg har set i nærheden er... Okay, hvor er du, Fixi? Altså, jeg siger det slet, for han dræber altid folk jødelig. Du er O2. Hottie, hvor er du? Han er lab. Okay, Fax, du er også lab. Shiny, hvor er du? Hæ? Shiny, hvor er du? Metzgen. Okay, Hygge, du er inde på lys, så den eneste, der er countet, ikke er countet for. Den eneste, der ikke er countet for, det er mig og Ibo. Så min stemme, den er lagt på den. Jeg tror stadig, det er Hygge. Hygge, du har set mig. Og det er Hygge, det var den eneste, jeg så. Der er no fucking way! Jeg tror ikke, det var ham. Det er lige på reaktionen, det der. Jeg smutter på os, I er nødt til at finde en anden. Jeg er nødt til at gå og spille Minecraft. Vi ses. Hvad er det her for? Jeg skal spille Minecraft i saves. Hvad tror du sagde Mavis i den næste? Har han heller ikke. Han lige skal have en kaffel. Jeg får telefonen 4G sikkert. Jeg burde
hvordan jeg ikke var den, men jeg gider ikke stå ligesom Slicks bare ved den her 10 dage. Please nu op og se mig, please nu op og se mig! Vent. Hallo? Gust, vi sidder inde. Hallo, vi er in-game, Gusti! Men hvor er han, Hottie? Koms. Interessant. Hottie. Jeg kunne godt tænke mig at vide... Nej, Hottie, fuldvendig. Okay. Hottie, hvorfor løber du ind i storage? Og så løber du bare direkte ned i koms? Fordi jeg skulle se, om Shiny havde dræbt en. Hvorhen nede i koms, eller hvad? Shiny er ved at lave storage sammen med mig. Shiny, så du Hottie gå ind i storage? Ja, Shiny! Ja. Yeah. Om han gik ind i storage, det så jeg ikke, men han var jeg lige ude ved døren. Ind for at tjekke, om han Shiny havde dræbt en. Okay. Og det havde han så, eller? Hej, hej, må jeg tage her. Okay, Hottie, Shiny og Hygge er omkring det område, right? Raffer, hvor er du? Mig og O2, kan jeg sige. Du er O2, Mads, hvor er du? Jeg lige gået ned med Specimen, hvor jeg med Fx kom ind fra venstre side, jeg kom ind fra lab. Hej. Modtaget, det er mig, der står, jeg var på vej efter dig. Jeg troede måske, det var dig. Men så... Men... Altså, jeg har ingen idé. Nej, men jeg tror, vi har en ude. Jeg tror bare, vi har en. Jeg tror ikke, vi har en. Hvem var det, du var sammen med i første runde, Mads? Jeg var ikke sammen med nogen. Jeg stod på Note alene. Sagde du ikke, hvor sagde du var henne i første runde? Du blev spurgt mig ikke. Nå, undskyld, så skibede jeg. Hvor var du henne i første runde? Jeg var på Note, den der lille sådan en lab. Ja, det er ikke godt. Fordi så var vi tre i første runde, der var unaccounted for. Det var mig, Ibo og Mads. Det kunne godt være rigtig i første runde. Ja, men... Jo, der var en voucher, der var en voucher. Første kill er mig, Mash eller Ibo, bare hold... Eller Reffer. Var han ikke Metzgen? Jeg kom før dig. Nej, jeg var inde på lyset. Ja, jeg åbnede dørene. Det tror jeg ikke på Hygge. Jeg tror ikke på, at Hygge er en ting. Men Hygge er... Nej, det er det. Han kunne ikke være noget inde på lyset, det er ingenting. Reffer, undskyld, jeg troede, du var bag mig. Det er ikke en ting. Nu vil jeg gerne have Mash ud. Nu vil jeg rigtig gerne have Mash ud, men det kan jeg nok ikke få de andre til. Jeg bliver nødt til at skip her. Sorry bro, men det er nok nødt til lige at cut lyden fra YouTube-videoen. Undskyld, at lyden ikke bliver sådan en 10 ud af 10, men... Tusind tak, jeg har for din gift, søger. Det er mindst 5 sek, jeg slår det på games. Ja, ja. Er I helt loko, eller hvad? Okay, hvor er lyden henne? Det er fedt. Jeg ved det bare allerede. Når Hygge snakker sådan, jeg er færdigt væk. Jeg er kommet for Specimen, bro. Okay. Det her kill her. Jeg var der til slutningen af sidste runde. Det her kill her. Jeg var hottie, og du kan vouch for mig første runde i Mongol. Det her. Det her kill her er ikke hottie, Mashus eller Reffer eller mig. Nå, det er Hygge eller Fix. Fix, hvad er dit spot upload? Jeg havde lige været inde i Korms upload, så går jeg hen til døren. Jeg havde lige været nede i weapons og skyde det rigtigt. Så gik jeg op mod lys først, så bliver det eneste fik, så gik jeg ind mod lab. Chat, tusind tak skal jeg have for jeres subs. Fred, så åbner jeg døren, Fred, tusind tak skal jeg have for jeres subs. Tusind tak skal jeg have for jeres subs. Så var jeg giver. Og så bliver jeg meget stående. Så går jeg direkte op på vej, så ligger der en død. Fix, hvem tror du det er? Jeg tror, det er Hygge. Men... Hvorfor står du og bor på mig? Så, hvad lavede du med døren? Jeg åbnede en faxe. Nej. Wallahi, i vores liv, jeg åbnede en faxe. Altså, for min vinkel, så sætter det Fix 100%. Men altså, det kan vel ikke... Fra min vinkel, og det, kan, det er kun... Det her er kun mig, der kan sige den info. Det er kun mig, der har det sådan her. Men hvis første kill var Ibo, Mash eller mig, og jeg ved det ikke om mig, så for mig ville det være nice at få Mash ud. Men nej, det er kun mig, der tænker det. Okay. Altså, Mashus var på lys sammen med os, og så gik mig og Mashus ned ud to. Refer se, så han dem dybe kæmpe. Jeg tror... Nej, hvad mener du? Mash sagde, han var nude i første. Jeg vågte Fix. Jeg ventede med cooldown, så jeg klappede dig ned, mand.
Jeg tror ikke helt Fex han opdagede, hvad det var, han lige gjorde, men i og med, at han indrømte, at han var imposter, så var det ikke Ibo, så nu er det enten mig eller Mash. Inkorrekt. Jo, det er rimelig korrekt, fordi alle andre er vouchet for i første runde. Reffer og Hyggelig var inde på lyset. Hvem var det, var det ikke Fex? Altså, hvor, præcis jo, hvor nej, var Kjell? Nej, det var Shiny. Shiny Vouchers. Shiny Fex. Det var Fex. Ja, og Shiny, jeg løb sammen ind med Shiny. Eller ind sammen med Shiny og Fex. Ja. Men det var dig, der vouchet Fex. Ja, jeg vouchet for en super dreddy af Mashes. Det gjorde jeg. Fordi det gjorde jeg. Det var nok ikke Fex, der lavede første kill, sikkert. Det var nej, det var ikke Fex, der lavede første kill. Det var bare det, jeg sagde. Men hvis der er to, der sådan står og voucher på hinanden jo, og den ene imposter, så er det lidt... Åh, jeg ser dig. Altså, jeg tænker, så... vi skyder her. Altså... Ja, jeg tror ikke, vi behøver at skyde her, men... Jo, bare... jeg gerne hvis, med hvis med det med kan matches. Være to, så vil jeg hellere... Det, ja, det er klart, du gør det. Er klart, man, du gør man, man må aldrig sås nogen, så ryger man bare ud. Men nej, prøv at høre. Nej, vi kan ikke, fordi hvis I gør det forkert to gange her, så taber faktisk. Det skal vi ikke gøre det her. Men også, hvis vi skyder Mash her, for eksempel, og vi ikke vinder, og så Hottie slår Reffer ihjel, hvad vil du så gøre, Hygge? Hvad vil du vælge mellem mig og Hottie? Hvis det er Hottie, der slår mig ihjel. Ja. Jamen kan det være? True. Men jeg tænker umiddelbart lige, at vi bliver nødt til at skippe spil herfra. For det kan være tre af os, men Reffer og Hygge, I ser rimelig gode ud her. Let's go, du har lige dræbt altså, mig. Jamen det tror jeg, den... Mashes var et kill i første runde, det var hen ved lys. Jeg voucher for Fix, jeg vil drill. Jeg tænker, jeg kan kunne noget fra drill og så over til lys, og så nakke en, uden at blive set. Det er også nemt for Mashes at sige, at han er på højre noget, når alle har sagt, hvor de er. Ja, det tror jeg. Og det er ham, der sagde det allersidst. Ja, præcis. Jamen jeg tror, han havde placeret sig lidt bedre sted. Jeg har skudt Mashes bare lige. Ja, jeg tror ikke, han havde placeret sig der, hvis det var ham. Skød du om os, Hygge? Ja. Så skyder jeg. Jeg kan godt sige, det er svært at, når man står på duel og kommer over til lights hurtigt, når der er en ven, der går direkte over. Det kan jeg godt sige. De mixer gamesene sammen. Det her, det er ikke gamet med drill, eller det? Det her, det er gamet med Ibo. Reffer, jeg forklarer dig min historie her. Det jeg tænker, der sker, ikke op. Vi står dernede sammen, right? Ja. Nej, men den er ikke svær for dig. Den er faktisk virkelig... Ja, men den er ikke svær for dig. Den er virkelig ikke svær for dig, fordi du har set mig al den tid nede i O2, og der er to døde. Det er rigtigt. Der er ikke en dag, jeg kan have slået 2L her. Ikke en dag. Jeg kan godt have slået Hygge ihjel og selvreportet her, men der er ikke en dag, at jeg har slået 2L. Nej, jeg tror ikke, men du ved, vi stod mig, der er Hygge dernede, og jeg bouncer bare frem og tilbage mellem dig og Hygge, fordi jeg ved, at det enten er Hottie eller Mash. Så jeg, det, der sker her, ikke også? Det lyser slukker, der er jeg på vej indad imod Vitals for at finde ud af, om der er en død, fordi så ved jeg, at det er Mash, you know, for jeg har set, hvad I to laver. Og så, det lyser slukker, så tønder jeg rundt, og så løber jeg tilbage ned og reporter Hygge, så det er bare Mash. Mash, hvor er du henne? Jeg er næsten lige bedre. Jeg har lige set dig åbne døren. Jeg ved ikke lige præcis, hvor du er, men jeg har lige set dig åbne døren i hvert fald. Og regner med det dig, hvis du har fundet en eller anden body. Der er ikke en dag, jeg kan have. Er det dig, Mashes? Der er ikke en dag. Prøv at stemme mig, så finder du ud af det derfor. Okay. Fuck, jeg var en godt spil, klart ja, det var alle fanden også. Spillet, Mash. Ja, det er godt. Så gik jeg bare rundt, så er der bare ingen mennesker tæt på, så fuck. Jamen, jeg kunne mærke sådan, bare kolde til at skyde. Jeg kunne mærke, at det var den eneste måde, jeg tabte på, hvis Mash han bare stod nede på bodyen, du havde ventet på, at egentlig, altså, han rent faktisk ikke fik kildkugle deroppe op. Jeg havde 8 sekunder sult. Ja, jeg nåede heldigvis ikke ind på komstudiet. Jeg stoppede allerede på døren og blev tilbage, fordi det var jeg vundet der, så havde jeg legit sparket mig selv i løgne. Hvem lavede først til kildeffekt, så Mash? Det gjorde Mash. Ja, jeg vidste det. Og det er så klog, altså. Hvad du? Hvad skal vi snakke om? Jeg stod og chillede på Shiny der. Jeg ville have klappet dig ned i dit fede liv, mand.
Matthews, hvor er du henne lige nu? Ej, der er to. O2 filter. Åh, den er nemt så. Men der er en, der er død lige uden for en electric. Har du lige været inde og slice ham efter det oppe, der wires? Nej, jeg løb sgu ned i O2 med det samme. Slik, så jeg er clear. Jeg har mere spørgsmål til Hoddy. Hvorfor fuck er du ikke gået ud og reporter, når du ser Buddy på cam? Fordi jeg, det var den sidste kamera, så jeg... Ja, jeg er hurtigere til det, end du er. Jeg kom senere end dig, okay, det står ikke. Okay, så Hoddy. Jeg så det. Hoddy, hvorfor så du mig, hvis du... Jeg skulle lige Var det ikke dig, der gik ind på lyset? Men Gus er død, og Gus løb ind i lab, hvor Shulers var. Det var det, jeg lige skulle til at sige. Men I waffler. Okay, Hoddy, gik du ind på cam efter... Jeg er på vej, jeg er halvvejs nede i specimen, dude. Nå, men I kan bare, der er mange, der kan bare finde anden nu. Hard clear. De der to er nede. Han fulgte ikke hele vejen. MyFX hard clear. Hygge og hold. Men hygge, nej, må jeg lige spørge hyggen. Hygge, hvordan kom du så ind til cams? Jeg gik, jeg fik så lys, så gik jeg direkte ind i cam bag dig. Jeg tror ikke, I skal fokusere så meget på det. Prøv lige at fokusere på den, det slikser. Sliks, hvem siger jo ikke, kan være den? Du siger dig, og hvem? Nej, det er god info, det sliksen har. Det er mig, jeg slukker røv, hygge. Jeg siger, sliks skal lukke røven. Sliks og fix kan det ikke være. Er der andre, der kan vouch for den hele runden? Så jeg stopper cams hele runden. Så tror jeg ikke, det er hurtigt. Okay. Så det er mig, Mash, Shiny og dig. Fixi, hvor er du hen? Eller nej, Fixi. Jeg er på water, den der vandting nede i O2. Jeg tror på ham. Fordi jeg er ret til at så en ned i det der rum. Shiny, hvor er du hen? Hvor kom det fra, Fixi? Nej, for der er en. Jeg gik ind af den nederste af dem, der er men vi skal lige for helvede, mand. Kom nu. Der er en, der lyver her, fordi... At det skulle i hvert fald ikke mig, idiot. Gus var i starten af lab, da jeg gik ned der, fordi han åbnede døren bag mig, da jeg gik ud for drill. Gus var inde og tjekke på drill, efter du har været der, om der var en død derinde, og så løb han længere ind i lab, er jeg ret sikker på, og så er han død derinde. Ja, han gik hele vejen ind, fordi jeg havde kun teleskop, og så var jeg halvvejs ned i specimen, dyt. Han fulgte ikke med hele vejen ind, han stoppede på, jeg tror han har lavet labyrinten, fordi han stoppede på klik og temperatur. Vi skal spille fucking hurtigt her. Den er ikke god den her. Der er problems. Jeg trykker på den her i håb om at Shiny han bare siger sik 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 sik. Fordi der er problemer i den her. Problemer, siger jeg. Og jeg er et sted hvor jeg allerede har været, hvilket heller ikke er særlig godt. Jeg skal have styr på den sidste runde. Hvorfor kalder du bottom på den her? Fordi fint, jeg skal vide, der er dobbelt kill i første runde. Det er noget, med vi ikke kan finde ud af lige, det. Jeg kom lige i tanke om, at der var en anden, der stod et eller andet sted tæt på derude omkring ved siden af lab. Jeg kan bare ikke huske, hvem det var. Så er jeg bange for, at det er god info, Hoddy, men jeg er bange for, at det ikke kan bruges til så meget, når du ikke kan huske. Ja, men det er sådan, fordi folk siger, hvor folk er. I guess det får mig til at se en lille smule. Nej, jeg tror ikke, det er dig. Hvor var du den første runde? Jeg er lige uforstået, det var jeg sidste. Ja, det er fint. Hvor var du første runde? Så hvad har du info? Jeg kan vouch, han gik ind i gangen. Vent. Vent. Så, hvad laver du det nu? Jeg skulle lave min virus. Det og hvor kom du fra, Shiny? Nu dør Shiny. Nu dør Shiny. Nu dør Shiny. Du kom fra Kommis. Så kunne han også, han kunne også godt have ventet op til lab. Jeg tror typisk, at Shiny bare, han har stukket, hvem var det, Greffer? Vi lejes ud fra ryggen, og så bare løbe ned i office. Ja, altså, hvorfor er du der tror jeg er mere på den anden, Hoddy. Han har stukket Gus op i lab. Han kom bare fra siden. Og så ventede tilbage. Jamen, jeg så på Kames gå ind i office. Det er office som det første. Så det er lidt... Nej, det gør jeg også nogle gange. Ja, hvad mener du, Hoddy? Så venter man op, og slår igen, og så venter man tilbage igen. Hvad mener du? Ja, det er nok... Under lyset slukket endda. Og det kunne han også godt have nået, det var en lang runde. Slicks effect, er det jer to, der voucher for hinanden? Han døde bag mig i lab i første runde. Vi lavede fuel sammen. Ja, yeah, Storage. Du er en af dem, sagt man godt have lavet det kill. De kunne godt have lavet det kill. Ej, nu synes jeg, der kommer waffle info. Hvor var det info der i første runde? Så vi kan vouch for hinanden jo. Jeg skipper nu, det var sygt det der, synes jeg. Vi kan ikke begge to have lavet kills det jo. Nej, vi kan have lavet begge kills. Det kunne vi jo ikke, når vi begge lavede det. Du må gå, når vi har lavet det sammen. Rul i hovedet for helvede. Jamen det er jo kun jer, der ved det. Slicks altså. Goler, altså. Ej. Eller efter det Slicks og Fix-duen, så er det Hoddy og Hygge-duen. Ja, og Slicks og Fix er meget bedre end de andre to noobs. Ja, ud med dem, ud med dem. Anyone open? Chat, hvorfor gifter I så meget i dag? Det har jeg virkelig ikke fortjent. Jeg har virkelig været en mukken mos i dag. Så sidder jeg bare og gifter helt sindssygt. Det er helt sygt. Jeg ved ikke, hvem det er, jeg ikke må slå ihjel lige nu. Hvis jeg skal være helt ærlig.
Hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg ikke huske, hvem det er, jeg ikke må slå ihjel. Hygge. Du gik altså, forbi. Kan vi ikke godt lade være med at sætte Cold Button hele tiden? Over i ved du er lab. Så du Lash, så du Mads på en lab og ind på toilettet. Snakker vi til. Sliks, jeg fik lige et sub, jeg ikke kunne skippe, men du ikke lige sige det igen, så jeg kan fucking... Nej, okay, jeg står og laver wires inden... Nej, får jeg ikke mere, fuck it, jeg kan ikke, Copyrighted musik, Det er musik. Fucking imposter. Ej, jeg tror ikke, det er shoot. Jeg lover dig, det er lidt uheldigt. Stop med at være ego åben, Don. Nu virker den. Det er nice. Det er fandme fedt. Altså, lad os være helt ærlig. Jeg er virkelig på vej ud af det game her lige nu. Det er altså sådan virkelig på vej ud af det game her. Så nu rykker jeg en her. Og så stiller jeg mig på cam, så lader som om jeg var der hele tiden. Og så må jeg ryge på det. Sådan er det jo. Men jeg skal nå at have cam-infoen. Det er Slix og Fix. Nej, prøv lige at sætte det. Hvad fuck er de laver med gode, hvorfor løber? Nej, må du lige snakke? Hele fucking rundt. Altså, hold nu kæft, Tykke. Jeg har spørget med Drool. Hvad så? Jeg har set dig nede i O2. Du kan ikke op på cams. Ja, du kan ikke op og fixe dig, og der ligger en død lige... Hvis du står på cams, så må du jo kunne se livet, der ligger over lights. Nå, men Tjulam dræbte ham. Hvorfor? Hvad? Hvad hører jeg? Det ligger lige over lights. Ja, der er ikke noget cam der. Hvad hører jeg? Der er cam lige indgangen. Ja. Hvor man kan se, det er den. Der ligger ikke, der ligger ikke nogen body der. Jeg har lige reportet en der. Der ligger, ja, ligger ikke nogen cams, body. Fix, han ligger mere mod... Men jeg har spørgsmål til Slix, hvorfor fuck løber du? Nej, prøv lige. Hvordan er det? Skal lige for 1000 takker op på sammen. Ej, Fix, fald ned til jorden. Hold jer, Jule. Nej, det kan ikke, prøv at høre. Det her, prøv lige stop med Waffle. Det kan ikke være Mashus, og det kan ikke være Slix. De står på Vejles lige nu. Jeg har lige set dem. Hvilket også burde... Jeg så Slix. Brune, altså jeg kommer fra altså, office og løber op med lys. Jeg ved ikke, hvad det er, du snakker om, men jeg burde kunne se en body altså, på noget kagen. Slix, du løber væk fra lyset. Hold i, Slix, han blev vouchet for Fix. Første runde, 2 kills. Der var 2 kills første runde, Fix vouchet for Slix. Ja, sandt. Slix er hakket, ja. Men det gør nok også dig rigtig, rigtig god i den situation, fordi jeg lige set jer sammen med Vitals. Og jeg går ud fra, at du er færdig med, hvad hedder det? Og hvis Mathias, han siger, at han var nede i O2, så mener han nok godt kan passe, så er han jo sgu nok også fuldt clear. For jeg var også nede i O2. Jamen jeg siger jo, jeg tror, at Mathias, han er færdig med task. Jeg var der sule. For hvad? For at stå cams og have info, eller hvad? Du vågner på 7, fordi jeg står cams og har info. Og du siger, at der ligger en body på cam, og der er ikke nogen body på noget cam, hvilket er... Den ligger mere mod cams, Fixi. Jeg kunne se det. Flix, jeg har aldrig været vandt i liv. Hvis du var oven på mig, jeg kunne se report-knappen, når jeg løb væk. Shut the fuck up! Så må han bruge sin knap. Spørgsmålet er, om jeg skal bruge en knap her. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at rode lidt i det der. Jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne rode lidt i det der. Fik han lige sagde med, at bodyen lå på et cam. Ej, I må snakke nu. Godt, det er Hottie. Jeg tror ikke, det er Hottie. Der var mange knapper. Jeg Hottie, jeg siger noget nu. Og svarer du mig bagefter. Så hold lige kæft imellem. Hvis du siger, at du gik oven på mig. Og du ved også, hvor livet er. Ja. Var der nogen, der kunne hotclear i den for første runde dag? Jeg kan ikke huske, hvorfor hotclearet. Jeg stod på Kames i det altså, rundt. Altså, Mads, han siger, at han så mig gå ned på vanddunken. Nej, altså, jeg så en eller anden person gå ned i det rum der. Mads, ja, er vi enige om, du så mig på Kames, ikke også? Jeg så mig på Kames. Ja, og der var 2 kills, ikke også, Hygge? Jo, men det kunne godt stadig godt have været dig, der dræbte dig fra. Ja, jeg tror, det være syg og dræbe ham, og så gå ind på Kames bagefter. Hvem var det, der havde admin info i runde 1? Det var Shiny, og jeg tror, at Shiny havde det ikke. Sagde han ikke. Nej, jeg havde ikke admin-info. Nej, men du... Nej, men du sagde, du var admin. Ja. Og Gus, han døde mig... Jeg var i gangen.
Jeg tror også shiny er den. Jeg skulle lige til at sige, at jeg tror det er shiny. Men jeg ved ikke hvorfor Fixie han prøvede at frame mig for sidste runde af ved at sige, at der ligger body på cam og alt muligt. I har vejlet til siger, at han har været død i 10 sekunder, og jeg har lige cyklet igennem alle camsene, og der er ikke nogen body på noget cam. Nej, men jeg tror bare, at Fixie han waffler. På grund af, at det ligger sådan ved siden, næsten over for camcykel, så, nej, Shul. Så jeg tror, der er en, der slicer, mens du har været på cam, sådan, på grund af, der er en sådan... Altså, jeg har stået på cam længe, altså, jeg har stået på cam i sådan 25 sekunder. Ja, derfor... At Shul har dræbt jer, så var det sådan på cam, baby. Jeg tror, ja, men så ville jeg ikke have al den info, jeg havde. Fixie! Jo, du stod på cam i 10 sekunder, du havde kun info lige til sidst, jo. Jeg kan godt fortælle dig mere info, hvis det er. Så kom med den. Okay, Fixie var nede i bunden sammen med Hottie. Du stod også. Jeg var ikke nede i bunden på noget tidspunkt. Jamen vi kommer ikke til at være... Yeah, eller så også fordi alle bare waffler i den her runde, så det er lidt sådan set. Jeg er stadig hard clear. Ja, du er sådan 80% hard clear, fordi du er... Der er fix. Ej. Vi har problemer her. Jeg tror ikke det er shiny. Jeg har lige set. Hvor ligger... Har vi fundet body? Fordi jeg har lige set... Jeg har lige set shiny inden omkring admin. Ja, men jeg tror det er shiny. Må jeg lige spørge noget? Fordi jeg løber bare frem og tilbage. Jeg har ikke flere challenges. Jeg løber bare frem og tilbage mellem... hvad hedder det? Vitals og admin, right? Og jeg har lige set tre mand op i... i labs. Er Mash dem? I guess, fordi jeg var på cams, hvor jeg så Fixie og Shul inde ved Vitals, og Fixie løb ud af venstre dør. Ja, men Shiny løb ud af venstre dør for sådan 10 sekunder siden. Jeg har lige spørgsmålet, Hygge, hvor du henne? Og der kiggede jeg, der var ikke nogen. Jeg er lige kommet ind i, office. Jeg løb derude højere. Jeg kommer op på cams af. Hvad? Hvem er i specimen lige nu? Mig, det er mig. Vi kan ikke klare det på. Jeg er ved at lave min sidste tale. Og Hygge. Hvorfor var Mash Shiny? Labs er de. Hvorfor altså, jeg er Hygge, hvorfor er Shiny sus? Er du på Camslix? Ja, Shiny, jeg tror det er Shiny. Vi skal skyde ind her, og hvis andre ikke tror på det, så som jeg tror, så, I guess. Jeg tror det er Shiny. Skal vi skyde Shiny, eller hvad? Skyde nu bare Shiny. Jeg tror umiddelbart også, at det første kill var Shiny, men det her, det ligner virkelig ikke Shiny. Ja, men Shiny var den eneste, der ikke havde noget at sige om første runde, så siger han bare, hvor Admin bor. Ja, jeg tror, det er Admin. Ja, ja, ja. Han har ikke engang ting for Admin, hvor jeg blev Shiny. Ja, og jeg tror også, Shiny, han kunne... Jeg tror, det var ham, der dræbte Gus, fordi han ventede ind bag mig, så han kan den eneste, der har ventet... Altså, Shiny siger, at der ikke noget, så det tænker det ham. Ja, egentlig. Han er både hot i. Men det her kill her, det... Ja, det kan ikke have været Shiny. Og lige så det kan... Det kan heller ikke være Shiny. Men da Mashen døde i admin eller noget. Perfekt. Fordi så kan jeg trykke på knap lige om lidt, og så kan jeg sige, eller jeg kan slå en ihjel nu. Og så kan jeg sige, at jeg var clear for kældet før, fordi Fixie han sagde, at det ikke var mig. Fordi hvis det var rigtigt med Shiny, så kan det ikke have været mig. Så jeg havde klaret alle dine challenges, det er faktisk rigtigt. Jeg bliver nødt til at sige sliks nu. Ikke godt. Så bare sige, at... Jeg kan også bare sige, at jeg gik og kiggede på ham. Han står cams. Han står altid cams, den fede rotte. Jeg bliver nødt til at spørge ham op. Han er cams. Yep.
Hvordan ved du det? Det skal, fordi jeg lige været nede på adminbord. Hvad har du? Hvad har du? Lige været adminbord. Nej, du har ikke. Jeg står adminbord lige nu. Jeg har stået der i sidste 15 sekunder. Du lyver. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør, jeg så på vej op. Jeg... Der var nemlig, der var en electric, og der var en cams. Og hvem er det, der tog vitals? Okay, nu siger jeg det bare lige, men Trul, jeg så dig op ved cams lige før. Yep. Og så løber jeg op, laver venstre sammen med Hottie. Jeg vejser. Ja, hvordan skulle jeg vide det, hvis jeg ikke stod med mig lige nu? Jeg har stået hyggeligt, det er hyggeligt. Jeg har et spørgsmål. Ja, nej, hvad mener du? Jeg har clear for sidste kill! Shiny var den! Hvad mener du, Shiny var den? Ellers så havde vi tabt og fix i sag. Ja, Shiny kunne ikke have lavet sidste kill, og jeg kunne ikke have lavet sidste kill. Altså, er det ikke bare måske fix, jeg har gjort det? Jamen, så er det fix. Nej, for nu skal I lige høre. Hygge, han var den første, der sprang på Shiny. Og Shiny, han var den. Ellers så har vi tabt. Ja. Ja, præcis. Shiny var den. Og jeg kunne ikke have lavet sidste kill. Jeg stod og blev hygget. Men så er det fixie. Nej, fordi jeg har clear for sidste kill. Snakes, vote Shul. Hvad? Ej, okay. Hvorfor skipper I ikke? Hvorfor er I stemt op, hvis jeg var hygge? Okay. Er Shul, hvad laver du? Ja, det var godt nok lige specielt. Manden, der har clear med sidste runde, han har lige stemt mig. Jeg har ikke har clear. Hvad mener du? Du sagde, jeg sagde, det kan ikke have været Shiny, og så sagde du, okay, så kan det heller ikke være Shul. Og så næste runde, så stemmer du mig. Jeg,